U23 mester 2000 af kampen. Og det er imponerende, han kan blive ved. Tillykke, Lasse Norman Hansen. Det er virkelig, virkelig imponerende. Et stort tillykke, imponerende kørsel af Lasse Norman Hansen, mand der netop i den forgangne har vi sølvmedaljen i øjeblikket på vej her mod modstanderen Michael Valgren. I øjeblikket er tæt, tæt kamp mellem rytterne, der i øjeblikket ruller ind her. Her kommer netop sølvmedaljen i hus, og vi fik lige læst bronzemedaljen.